Er du blevet valgt til arbejdsmiljørepræsentant? Og måske bagefter har tænkt over, hvad betyder det egentlig? Og hvad kræves der af mig som arbejdsmiljørepræsentant? Når kollegaerne lige pludselig kommer og spørger, hvordan lige med anmeldelse af vores arbejdsskader, og hvornår har vi sidst fået lavet en APV, altså en arbejdspladsvurdering? Hos Vicurs, der klæder vi dig på, så du trygt kan svare, ja Lone, nu skal du høre. På arbejdsmiljøuddannelsen giver vi dig ro i maven, og du får en masse gode redskaber med, så du trygt kan svare næste gang, når Lone kommer og spørger. Vi gør dig klog på, hvad dit ansvar er, og hvad det ikke er, og hvad din rolle er i arbejdsmiljøorganisationen. Vi sørger for, at uddannelsen er praktisk nær, og den er sjov, og der vil være øvelser, oplæg, så en god variation. Du kan tilmelde dig nu. Jeg glæder mig helt vildt meget. Vi ses.